Hells Angels Danmark. Brorskab, frihed og passion for motorcykler. Hells Angels i Danmark er en del af den verdensomspændende Hells Angels Motorcycle Club, en af de mest ikoniske motorcykelklubber i verden. Klubben blev grundlagt i USA i 1948 og har siden 1980 været en fast del af det danske motorcykelmiljø. Men Hells Angels er meget mere end bare en klub. Det er en livsstil, et fællesskab og en familie, hvor loyalitet og ære betyder alt. Hells Angels. Identitet og værdier. Hells Angels er bygget på stærke principper, brorskab, respekt og uafhængighed. For dem handler livet ikke om at passe ind i samfundets kasser, men om at skabe deres egen vej. Det handler om at stå ved sine brødre, om at kunne stole på hinanden uden tvivl, og om altid at kæmpe for friheden til at leve, som man vil. I en tid, hvor verden bliver mere og mere kontrolleret, og hvor mange bliver presset til at følge systemets spilleregler, står Hells Angels fast. De følger deres egne regler, deres egne værdier, og de står ved dem, uanset hvad omverdenen måtte mene. Sammenhold og livsstil. For Hells Angels er fællesskabet alt. Klubben er ikke bare et sted, man mødes. Det er et brødreskab, hvor alle er der for hinanden. Når du bliver en del af klubben, bliver du en del af en familie, hvor loyalitet ikke er til forhandling. Man ser efter hinanden, støtter hinanden og står sammen, uanset hvad der sker. Og så er der motorcyklerne. Harley Davidson er ikke bare en motorcykel, det er en livsstil, et symbol på frihed. Det er lyden af en kraftfuld motor, vinden i ansigtet og den endeløse vej foran dig. Det er friheden til at køre, hvor du vil, hvornår du vil, uden at nogen kan stoppe dig. For en Hells Angel er vejen aldrig en forhindring. Den er en mulighed. Symbolik og motorcykler. Symbolet for Hells Angels er mere end bare et logo. Dødningehovedet med vinger repræsenterer ikke bare en klub. Det repræsenterer en livsstil, en attitude, en identitet. Når du ser det symbol, ved du, at det er nogen, der står ved deres ord. Nogen, der ikke lader sig diktere af andre. Harley Davidson er klubbens foretrukne køretøj, fordi det står for det samme som dem: styrke, uafhængighed og rå kraft. Hver motorcykel er en forlængelse af dens ejer, et statement om, hvem de er og hvad de står for. Velgørenhed og samfund. Der er mange, der kun ser én side af Hells Angels. Medierne har en tendens til at fremstille klubben ensidigt, men sandheden er, at Hells Angels også har en anden side. En side, der viser omsorg, støtte og engagement i lokalsamfundet. Klubben har gennem tiden støttet velgørende formål, hjulpet dem, der har brug for det, og arrangeret initiativer for at give tilbage. De har samlet penge ind til børn, der ikke har meget. De har støttet krigsveteraner. Og de har hjulpet mennesker, som samfundet ellers har vendt ryggen til. De hjælper ikke for anerkendelse eller omtale. De hjælper, fordi det er det rigtige at gøre. Afslutning. Hells Angels i Danmark er ikke for hvem som helst. Det er ikke en klub, man bare melder sig ind i. Det er en livsstil, en identitet, en forpligtelse. Det er brorskab på højeste niveau. Det er en familie, hvor loyalitet betyder alt. I en verden, hvor mænd bliver svagere og frihed bliver begrænset, er det godt at vide, at der stadig findes nogen, der står fast. Nogen, der repræsenterer styrke, uafhængighed og frihed. Hells Angels er ikke bare en klub, de er et symbol på noget større. Noget, som verden har mere brug for. Dette er Hells Angels. Dette er brorskab. Dette er frihed.